Goddag alle sammen og velkommen til den episode. Vi skal spille noget survival games inden for MCSG, og mappet er Terran Survival Games 2. Og vi går east. Eller I går ikke, tror jeg. Det var min ord. Tror jeg for mig selv dejligt. For den er god, den er rolig, og der er ikke så meget kendt, så det er godt. Ja. Jeg har ikke rigtig noget at snakke om det her i dag. Og lækker. Sådan der. Det er blevet. Så gaps allerede. God start. Nu må jeg bare den dejlige iron eller chain eller guldhjem til for iron. Okay, kan jeg få til mit gear på nu. Kunne jeg så, men det er bedst at tage den på nu. For selvfølgelig er jeg ikke meget interesseret i tråde, når jeg ikke har noget om at på. Come on. Med dårlig våben. Sådan der. Og så går vi videre på min rute. Og I kan... hvad er det nu, det hedder? Det er fordi mig og Emil, vi har... altså, The Mix. Vi har lavet en SMP, så I kan også gå ned og skrive de ansøger. Så kan mig og Emil gå ind og gå ind på jeres YouTube-kanal og kigge, sådan om vi synes I er gode. Så det er fint nok. Så skal jeg bare lige skrive jeres ansøger. Og så skal I skrive jeres Skype dernede. Og I må også godt skrive privat, hvis det er. Hvis ikke vi giver Skype ud. Så for løgn. Mangler bare lidt bedre svær. Fordi det er sutter. Det der kan jeg bare tage væk. Jeg gider ikke have mit lån. Ja, dejligt. Men nu til 20. Kan jeg crafte noget? Nej. Fisk. Har jeg på her? Kan jeg lige smide det et sted, hvor folk kigger. Sådan der. Er der nogle personer her? 13 spillet tilbage. Sætter lige mine ting i orden. Sådan der. Jeg tror jeg smutter noget her. Shit. Var der en person der? Det er måske en person der. Nej, det er altså ikke nederen. Jo, det er også en. Det er også en person. Lige kom ind for backstab. Ses dude. Ripper. Jeg har ikke noget, jeg kan bruge. Sådan der. Det skal jeg heller ikke bruge. Jeg skal kigge om der er noget over Oleg.
jeg ikke snart få en rod? Skal vi se om det... Ups. Nah. Gå den mod midten og se om der er noget. Gamet faktisk gå meget hurtigt med players, den dør. Okay, der er en person der. Dammit. Okay. Jeg uploader sgu bare den her. Jeg tager en hacker. Oj. Hvor er det lækker. Okay, personen hacket. Nå, fuck er det? Lortehacker. Typisk. Ja, men jeg gider sgu ikke op til mere. Så det der kommer sgu bare op, så ses jeg jo. Og husk lige at smide like på videoen. Og giv en god kommentar. Bye bye.